Hej, jeg hedder Anja, og jeg har været i hypnoseterapi ude hos Tine Freund. Jeg har kompleks PTSD og i mange år været i psykoterapi, men har ikke rigtig kunne få ro på mit overaktive nervesystem. Og i den anledning har jeg opsøgt hypnoseterapien, for at få den mere kropslige del af terapi med i mit forløb. Det har været et meget positivt forløb. Jeg har været her 5 gange nu. Allerede efter første gang kunne jeg mærke forskel. Der er kommet meget mere ro på mig. Og jeg kan bare sige, at det er fuldstændig ligesom en guided meditation, som tager 100% udgangspunkt i mig og min situation. Så det har været meget, meget positivt at opleve det på den måde. Meget, meget behageligt. Det har givet mig nu her efter 5. gang, jamen det er, at jeg oplever ikke nogen konflikter med andre mennesker i min hverdag mere. Så der er meget ro på mit liv. Det føles rigtig, rigtig dejligt. Jeg har mega øget selvværd, og det føles virkelig, virkelig godt. Så jeg kan kun anbefale, helt klart. Prøv det.